Min dag starter med, at jeg møder ind, klæder om, går op på kontoret, tænder computeren, tjekker mails, kigger på betaling i PayPal i bank, får opgaver fra Torben, og så kommer spontane opgaver i forhold til fra kunder, fra leverandører, fra kreditorer. Nogle gange så ringer kunder ind, hvor jeg er videre stillet op med en til salg, eller nogle gange så har det min lærer nødt til at tjekke, om der er kommet betaling. Det samme med sælgerne i ny og næ. Og der er en god blanding af det rutinemæssige og de spontane opgaver, betalinger, der skal tjekkes og sådan videre, sådan at varerne kan blive processeret og komme ud til kunderne, eller at der er kunder og leverandører, der ringer ind og skal spørge om en faktura eller deres ordre for at se, hvordan betalingen går og hvornår den bliver sendt afsted. Så nogle gange kan jeg klare det, andre gange så skal jeg videre stille til en sælger, der bedre kan håndtere det. Specielt fedt med de gode kollegaer, der er her, og fredagsbar i slutningen af måneden. Vi havde specielt en hyggelig julefrokost i december. Der er gode udviklingsmuligheder inden for alt det relevante bogholderi erhvervsmæssigt, både inden for moms, for løn, for normal bogføring. Alt hvad der er vigtigt for lærere, hvordan man er en kernesten inden for økonomiafdelingen i en virksomhed. De første arbejdsopgaver, har været og er indtastning af betalinger, hvor ordrene de skal gøres klar til sælger, så vi kan få dem ekspederet hurtigst muligt ud til kunderne. Gennemgang af debitorlisten, og så er der kommet løn ind over os, indtil vi har 14-dages løn. Vi har både 14-dages løn og månedsløn, så der kommer ind berøring af begge delene. Jamen samarbejde, det er præcis det samme, om det er en elev eller det er en ulært. Det eneste det er selvfølgelig arbejdsopgaverne, der kan være anderledes, og den hjælp, man lige skal give i starten, elev eller ulært, det er det samme. Jamen, hvad gør en elev god hos Wittmann? Det er vel det samme som alle andre steder. Vi er så heldige, at vi har en elev, der arbejder selvstændigt og klarer de opgaver, han får, og selv bygger på og gør arbejdet godt. Så det er en hel fornøjelse at være en del af det team.